Hej så, og velkommen til denne video. Det er mig der som er Alexander, og det her det er altså Tolix.dk. I dag der har jeg så fået æren af at lave den her Charlie Challenge, som jeg ikke tror en skid på. Men prøv alligevel. Og ja er der, og ja er der, og nej og nej. Så ja. Charlie, er du her? Okay. Charlie, er du her? Han sagde ikke noget. Ja, okay. Vi prøver igen. Det kan også være, at Charlie kan lide at blive filmet. Kom nu. Kom nu. Sådan. Charlie, er du her? Den rykkede sig. Holy shit. Den rykkede sig. Fuck. Vi prøver. Ved du hvad, jeg er bange nu for det her spil. Prøv en gang til. Skud. Charlie, kan du lide at blive filmet? Holy shit. Oh shit. Okay. Okay. Vi ses.